kald dog ned. Jamen, hvorfor er du blevet så håndsky? Jamen, der er ingen grund til, at du løfter din hånd på den måde. Ja, ja. Gør det da for at pointere noget. Nej, vil du være venlig at holde op? Det er sgu da ikke kun... Det er da muligt, at de primært er nærer sig ved at samle flasker. Men det er, hvis, de har jo en moral så tynd, at hvis der står en dør åben, eller en cykel er aflåst, eller en bil, man har glemt at låse, så hugger de sgu da også den. Hvorfor skal du sidde og fikte med den der kuglepen der? Fordi jeg er i gang med at lave et pettingsystem, og må jeg have lov til at være i fred. Et hvad? Pettingsystem? Nej, et bettingsystem. Bettingsystem? For hvad? Hvad skal du bette på? Bette? Jeg er i gang med at blive bookie. Hvordan det? Er det ikke ulovligt? Det er bare sådan et hyggebooking. Det er bare lidt hygge, hazard. Er det Tour de France? Nej, det er det ikke. Overhovedet ikke. Er det... Lige et øjeblik. Er det noget fodbold? Nu laver jeg lige her. Det er terror. Hvad siger du? Det er terror. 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 Ja, vi kan lige så godt få gang i en pulje herinde, tænker jeg. For til hvad? Ja, hvor rammer sommerterren i år? Jeg tror personligt på vin. Vil du spille på det? Ja, du ved bare lige sådan, så kan vi få en pulje op at køre. Jeg laver nogle odds, ikke? En pulje op at køre på... Hvor der er terror henne. Fanden skal vi ellers lave løbet af sommeren? Nu går Folketinget på sommerferie på fredag, der kan blive med en afskaffelse af blasfemiparagrafen og en diskussion om romer, og så hører vi sgu ikke mere til det. Nej, men... Vi skal også finde ud af, hvad vi skal lave næste uge. Jamen, jeg havde forestillet mig, at vi skulle lave en brainstorm på, hvilke agurketidsemner der er. Det er da en glimrende idé. Sissel? Hvad med, at du tager ud og køber et helt sortiment af klipklapper, og så kan vi lave en anmeldelse af, hvad der er bedst? Ja. Hvilken størrelse? Skal vi ikke... Hvilken størrelse? Din egen størrelse, Sissel. Jamen... Det er sgu da dig, der skal lave den. Så går du 20 minutter i hvert fald, og så finder vi ud af, hvad for en, der egner sig bedst. Og så tager ud til Bellevue, så du også kan gå i noget sand. Det er nemlig vigtigt med klipklapper, om der er sand, der kan fyre ud af dem. Ja, jeg tror, du misforstod mig, Kirsten. Jeg vil lave en brainstorm på, hvilke emner vi skulle have i den så her... Så siger jeg klipklapper-anmeldelser. Det er en rigtig god idé. Skal vi lave det nu? Det var da, hvor du anmeldte en klipklap, du ikke har. Nej, brainstormen. Vi skal lave en brainstorm på, hvilke emner vi skal have her, når agurketiden begynder. Ja, men lad os nu lige vente et øjeblik. Vin, den tror jeg på. Vin? Vin. Rosévin. Hvad? Rosévin. Nej, byenvin. Jeg tror på byenvin. Som rejsemål? Som terrormål. Jamen, skulle vi ikke have brainstorm? Det er så kulturelt, og de hader jo kultur, siger de sådan, ikke? Det er heller aldrig rigtig blevet ramt vin. Og nu har de forbudt burk her, ikke? Den ligger lige til højre benet. Hvad kan vin give os? Har vi et møde nu om agurketidsemner, eller har vi ikke? Ja, ja. Okay. Jamen, så siger jeg vin. Så er så virkelig et mirakel, at jeg ikke har taget os på Manila Casino. Ja, men var det ikke kun terror inden for Europa? Jo, og det er jeg glad for. Gud fedre, hvad var det? Asger Juhl var lige ved at have den, altså. Er det rigtigt? Ja. Han sagde, han troede Manila, men jeg sagde, det kan jeg ikke tage odds på. Jeg sagde også, jeg synes, det kunne være sjovt, hvis vi udvidede spillet, altså til Afghanistan. Og, jamen altså alle lande. Hvorfor skal det være Europa? Altså, fordi at det er inden for Europas grænser. Det skal jo afgrænses lidt. Ah, nå, undskyld. Men jeg har udvidet spillet lidt. Ja. Og offentlig person eller folkemængde? Spørger du mig? Nej, det kan man spille på. Nå. Altså går man efter en offentlig person eller en folkemængde, ikke? For eksempel Krudttønden, det var jo imod svenskeren det, ikke? Nå, ja. Nå, ja, så ja, altså politikere og sådan noget. Ja, for eksempel. Og ja. Der har jeg altså sagt, at offentlig person giver 3,5. Folkemængde giver 2,10. Ja. Ikke? Og så har jeg udvidet lidt med, at man også kan spille på landet. Altså, så i stedet for en specifik by, så kan man altså sige Tyskland til odds 1,10. Ja. Eller Frankrig til odds 1,15. Østrig 1,70. Sverige 1,90. Ja. Storbritannien 1,80. Ja. Spanien 2,10. Grækenland 2,30. Ja. Italien 1,85. Og Polen 3,50. Og så har jeg taget andre lande inden for EU.
2,0. Altså alle andre lande end dem der? Ja. Og det giver kun 2,0? Det giver kun 2,0. Det er jo en kæmpe paraply. Mm. Ikke? Det kan både være Bulgarien og Kroatien og så videre, så videre. Ja. Jeg tror, det er usandsynligt med Bulgarien. Altså, folk ville være ligeglade, hvis der sprang bombe. Jeg synes, du gør meget ud af det i hvert fald. Jamen, jeg tænker, at det skal gøres ordentligt. Jeg kan jo tage odds for hele arbejdspladsen her. Ja, det er jo noget, vi holder her på redaktionen, ikke? Så, altså. Jo. Fly, det er lang tid siden, man har set den. Og særligt i Europa har vi jo godt blevet det endnu. Men jeg besluttede mig for, altså en flykabring, og den kan altså give, og den kan altså godt give 54. Nå. Ja. Og så har jeg... Man skal overveje det. Så har jeg en lufthavn. Det er altså også svært at kabre et fly. Altså, jamen, det der sikkerhedstjek, man skal igennem. Det er derfor, jeg giver lufthavnen en mulighed. Jamen, skal der så ikke være lidt højere også på den? På et 4? Ja, det der kan godt sætte den højere. Jamen, det kan jo også være sådan en lille Cessna 2-motorsfly, ikke? Det går jo også ind over. Eller skal jeg lave både jet eller ikke? Ja, det ville være mest rimeligt, synes jeg. Jet eller ej. Men skal det så kabres? Altså, hvis det nu er ens privatfly? Nå, ja. Nej, det skal bare være et fly. Okay. Og der siger jeg altså 54, og så kan man få odds og 7,5 på den jet. Og en lufthavn, det kan jeg ikke give meget for. Den giver jeg altså 62. Jeg har taget din med, Sissel, Grækenland. Mm. Det er 33. Og hvad var det, du gerne ville have der? Det var en bombe efterladt. Nej, åben ild. Åben ild, men med maskinpistol. Græsk strand, men det bliver bare i Grækenland, så. Jamen, det er 32, okay. Og så maskinpistol. Ja. Det er halvanden. Det vil sige 32, det er 5 og... Det er 2, 5 og... 40. 3, 45. Ja. Det er til os 3,45. Kan du give den? Ja, det kan jeg godt. Og det var 15.000. Mm. Ja, men du får en snip her. Det er helt sindssygt, at du har spillet 15.000 på det. Hvorfor det? Det tror jeg altså er ret sandsynligt. Jamen, altså, tænk på at få 3,45, hvad Sissel kan få tilbage på den. Og det er bare alligevel at spille så mange penge. 30, det er jo, ja, hvad er det? Det er jo 35.000, Sissel, lige nede i foret. Så kan du da holde dig en fin sommerferie. Ja. Men altså, det kan jo også godt være, at der stille kommer til over, ikke? Det skal vi også huske. Ja, lad os nu se. Hamburg. Det er bare mange penge at smide væk, Sissel. Hamburg får du 72 for. Var det ikke dig, der sagde Hamburg? Jo. Men det var så i kombination med Slacker Move. Har vi fundet ud af, hvornår det er? Den eneste dato, jeg har indtil videre, Bastilledagen, og det er 91. Ja. Men de slår jo ikke til i Hamburg på Bastilledagen. Sissel, kan du slå, hvornår Slacker Move er i Hamburg? Jeg får simpelthen så ondt i nakken her, bukker mig ned og taster ind. Jeg kan også godt bruge et par sugerør til vandet her. Og til vinen senere hen. Det er jo mageløst i dag. Jeg har fået en rigtig dejlig vin fra Castel Blanc. Castel Blanc? Nej, det er en kæber. Nå, så det er sommer. Det er gode miner til slætspil, sådan er de. Hvad nu? Er det skidt? Det smager helvede til. Jamen, det synes jeg altså, vi skal kunne sige. Nej, det kan, selvfølgelig kan vi da ikke sige det. Nå. Ja. Men hvad var det, du blev enige om? Slugger Move? I Hamburg? Ja, hvis... Det er 2. 6. 2. 6. 2. 6. Mm. Jamen, 2. 6. det kan du få for. 2. 6. 2. 6. det er jo i dag. Hvad er det, du siger? Så skal du skynde dig. Nej, den vil jeg ikke have så. 2. 6. det er jo også Italiens nationaldag. Ja, men det spillet er vel ikke startet nu? Nej, du kan først spille for den 23. Nej, så vil jeg ikke have Hamburg til med Slacker Move. Jo, så stemmer mig på Hamburg bare sådan... Hamburg bare sådan? Ja. 72? Ej, det var sgu ikke meget. Det er 15. juli. 15. juli? Ja. Så stemmer mig på Slacker Move. Det er sidste salg for billetter i dag. Nå, det sidste salg for billetter i dag. 15. juli, det er dagen efter Bastilledagen. Kunne det ikke godt være en dobbelt ting? Så man både får Bastilledag og Slacker Move? Det er to forskellige dage, Sissel. Ja, hvordan fanden det? Det kan man ikke. Jamen, kunne det ikke godt være sådan en kæde til angreb? Så der er nogen, der slår til i Frankrig, og dagen efter er det Tyskland. Hvordan skal man så vurdere, om det er det ene eller det andet terrorangreb, Sissel? Jamen, det kunne være et fælles terrorangreb. Det kan man da ikke gøre over flere dage. Ja, det er jo rigtigt nok. Det er jo rigtigt nok, hvad Sissel siger. Hvad nu, hvis der er et terrorangreb? Altså, man kan jo godt holde festivaler over flere dage. Ja, ja.
Jamen, det er jo ikke en terrorfestival, Sissel. Det er et terrorangreb. Men hvad 15. hvis... 15. i 6. Det vil jeg give dig. Det vil jeg give dig... Det kan du godt få 24 for. 4.20, altså. Så i kombination med 72... Men hvad hvis der er terrorgreb i to lande på samme tid? Det er et godt spørgsmål. Det er ikke en kombination. Hvad så, hvis der er terrorangreb? Altså, så får du det odd, som du vil, hvis du for eksempel siger Tyskland og Frankrig, det er 1.10 gange 1.15, men hvis du kan specificere byerne. Hvad så, hvis der nu er terrorangreb i Frankrig og i Bulgarien? Ja, så skal du have andre lande og Frankrig. Og Frankrig. Og det er så gange med hinanden, og det vil sige 2 gange 1.10, det er... Det er selvfølgelig 2.20. Altså, selvom det er hyggeligt og odds og stort, så skal vi også bare lige huske at få nogle nyheder. Det skal vi nok komme til, Rasmus Radiomus. Ja. Ja. Og så lad os komme i gang med det. Vi skal altså lige have gjort det her færdigt. Undskyld. Hej, Abi. Hej. Oh, hvem kommer ind i studiet nu? Hvad så, min ven? Det er Abi. Okay. Lad være med at stå og slå på Abis hånd. Han er sikkert travlt. Det er bare et håndtryk. Nej, det er ved Gud i himlen, det ikke er. Abi er fuldstændig i stand til at give et helt normalt håndtryk som en hvid mand. Jamen, det er bare sådan, vi giver hånd. Nej, det er det ved i hvert fald ikke. Kirsten. Ja. Jeg synes, du har været lidt svær at få fat på. Nej, overhovedet ikke. Jeg har bare haft meget travlt. Jeg har været til Græsted veterantræf i weekenden sammen med Morten Messerschmidt. Går du og venter på dig flere, du dør? Helt ærligt. Går du og venter? Det er fucking klamt, hvis du venter. Jeg venter da ikke på noget som helst. Jeg er da udmærket klar over, at du har nogle penge til gode hos mig. Og jeg har også hævet dem i kontanter. Jeg synes, det var meget imponerende, Abi. Som du. Så er de klar, eller hvad? Naturligvis. Abi har været med i en beta-test af terror-booking. Så du har bare 150.000? Har du terror-booket? Ja, jeg har 150.000 kroner. Jeg blev nødt til at beta-teste, om systemet virker. Og jeg vil sige, Abi har ramt en klokkeklæder. Klokkeklart lige i øjen. Jeg tror, jeg skulle kæmpe for de her. De er jo bare klar, jo. Hvad har du spillet på? Jeg havde London. Hvad? Jeg havde den tredje. Jeg havde under 10,5. Har du datoen? Ja. Jeg havde blankvåben. Og lastbil. Ja, køretøj hedder det. Og folkemængde. Ja. Yep. Så havde du også, at han havde været med i en dokumentar før. Ja, hvad? Med i en dokumentar? Ja, Abi har spillet på odds 5 på, og han havde været med i en dokumentar før terrorangrebet. Det var meget imponerende. Du ramte lige røven. London til odds 3, 10, blankvåben 52, lastbil eller køretøj 71, datoen den 3. 6. 72, folkemængde 2, 10, dokumentar 5,0, og så havde du også, at det ikke var en enlig ulv til 2, 10. Det giver alt i alt odds 784,4 med et indskud på 200 kroner, giver det 156.880. What? Har du vundet 150.000? Det er jo kombinationsspil. Se, hvordan fanden du vidste det med dokumentaren, altså. Jamen, hvad? Det var da vanvittigt. Det er ikke. Kan vi bare have de der penge der? Ja, tag det lige roligt. Jeg skal lige tælle. Hvad fik dig til at spille på det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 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 Nej, det er bare fordi, jeg havde... Under 5 hjørnespark i finalen, eller hvad så? Så den gik hjem? Nej, jeg mener bare, jeg spillede selv på kan, liggestol, og som nogle dykker, der kom op. I skal ikke stå og tælle tips! Der er ikke nogen, der skal stå og tælle tips. Det må vi da gerne, det skal du ikke bestemme. Det skal du ikke bestemme. Men det er da bare helt utroligt. 100! Her er 100! Jeg skal lige have fat i en bunk mere. Skal du spille mere, så? Du kan ikke få samme odds på London igen. De har altså mere i benene derovre, end jeg troede. Er det kun EU? Kan vi godt spille ude af EU? Nej, du kan ikke spille ude af EU. Det er kun i EU. Det spurgte jeg også om. 10. Oh, hvad nåede jeg nu til? 40, 10 er bunker. Det er fandme mange penge, det der. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 158.000 får du så. Tak. Hvad? Åh ja, det er godt nok.
Jeg har ikke de sidste 800 kroner. Det er fint nok. Ja. Oh. Fint. Så... Skal du spille mere, eller hvad? Nej, altså... Nu når man er ude, så er man ude. Ikke? Jeg sætter det der ludomani noget, det kan jeg... Det har ram jo. Det skal ikke være med til. Ikke vi ses? Det har ram. Det har... Han virkelig ramt den? Klokkerent. Simpelthen lige i røven. London, dato, kombination, blankvogn, lastbil, folkemængde, i stedet for offentlig person, og at vedkommende havde været med. Jeg ringer til mig for at få odds på, hvad vedkommende, hvad der er for, at vedkommende har været med i en dokumentar. Sissel, hvordan kan jeg, kan jeg sige noget ind til dem inde i studiet? Kan de høre, hvad jeg siger? Ja, vi kan godt høre, hvad du siger. Åh! Oh. Ja. Okay. Hvordan kan I have 150.000, når I har svært ved at betale mig, ja, hvad, 3.000 for det? Det er jo ikke over radioens økonomi, det er ikke privat økonomi. Det er Kirstens egen, det der. I øvrigt, hvornår får jeg mine penge, Kirsten? Hvad skal det betyde? Hvad skylder jeg dig? Der har været terrorangreb i Ukraine. Har du det? Mm. Hops. Reglerne, jeg ved udmærket godt, jeg har din kvittering her, 15.000 kroner på alle andre lande i EU, og det vil jeg sige, ja, det går Ukraine naturligvis hen under Sissel. Men du klemmer klausulen om, at vi skal være bevidste om, at det er et islamisk terrorangreb. Og det ved vi ikke nu. Det kan lige så godt være nogle pro-russiske separatister, der har sprunget den amerikanske ambassade. Jamen, vil de ikke bruge... Ville dit der ville dat. Det ved vi ikke, før der er blevet fundet nogle pas belejligt med nogle islamiske navne på gerningsstedet, som har overlevet på mirakuløs vis. Kan du ikke lade være med at sidde der og massere dine brystvorter, mens jeg taler økonomi med Sissel? Du har lige sagt, at jeg skulle smøre mænd i kopattesalve, men det gør jeg nu. Ja, behøver. Kan du gå ud på badeværelset og gøre det? Altså... Det er bare en brystvorte. Jeg er med i en eller anden B-pornofilm fra 1975. Altså, du plejer da ikke at være så kropsforskrækket. Jeg er ikke kropsforskrækket. Det er en mandlig brystvorte. Hvad er problemet? Skal jeg sidde og se på det? Nej. Ved du, hvad du gør nu? Du er mantitter. Mantitter? Ja, du er mantitter mig. Du sidder med dine mandpatter og spreder mod i ansigtet på mig. Jeg synes, jeg diskret putter lidt kopattesalve på mine brystvorter. Det synes jeg ikke er nogen... Men du indtager det offentlige rum, som med dine mandepatter herinde, ikke? Og så skal jeg sidde og glo på dem, sådan så jeg skal tage stilling til dine bryster. Men jeg er færdig nu. Ja, tak skal du have. Men nu har du skaden jo også gjort. Har et bryst. Ja, det er nemlig rigtigt. Hvad? Du titshamer også mig. Titshamer? Udover at du er mandtætter, så titshamer du mig. Det gør jeg da ikke. Det gør du da. Jeg har da to bryster. Det har vi forstået, tak skal du have. Jeg har to bryster, der minder mest om dit, der ikke er der, ikke? Så tror jeg ikke, at du har set det ar, jeg har. Nej, det har jeg ikke. Nej, og det er ikke en Alberte-sang. Det er simpelthen et ar, der går direkte fra mit nøgleben og om i armhulen. Går du igen? Men kan jeg ikke få de der penge nu? Nej, Sissel, fordi det er ikke blevet slået fast. Der er ikke blevet fundet nogen pas eller dokumentationsbevis eller en indvandrer i en lastbil. Det er jo mere sandsynligt, at det er islamister, end det er russere. Det er meget muligt, men når man kører betting, Sissel, så kører man ikke på, hvad der er mest sandsynligt. Men kan jeg ikke få dem nu, og så kan jeg give dem tilbage? Hvad skal du bruge? Hvorfor står du og mangler 15.000 kroner, så skal du ikke spille, hvis du ikke er kok? Er det kok? 30.000 jo. Ja, men du har da sat til 15, og 15 af dem har jeg. Så du får kun en nettofortjeneste på 15.000. Jeg skylder dig ikke noget som helst, Sissel. Hvad er det for en aggressivitet? Ej, ja, kan vi ikke lige finde ud af, hvad det er for et terrorangreb, altså om det overhovedet er et terrorangreb? Ja, tak. Det er jo et galehus. Ja, men når det så er sagt, så vil jeg gerne spille på London. Jeg vil gerne have indført næste terrorangreb. Det er jo slet ikke en mulighed, som der er lige nu. Det er jo ikke lige nu, kan man live betting, det her. Det er over en periode, som går fra mandag den 12. Nej, men jeg synes også, der skal være live betting. Det er da sjovt, hvis man kan forudse det næste. Fordi, så du vil have London som næste? Jamen, det er for at skabe lidt spænding, for lige nu sidder jeg jo bare med de vedmål, jeg har. De er 1,05. Hvad? 1,05? De har mere i benene derovre, end jeg troede. Hvad gav den 3 sidst? Jeg har lige set en rapport fra MI6, som siger, at der er 23.000 potentielle jihadister i Storbritannien, og de har 500 verserende sager, ligesom at de har afværet 5 terrorangreb siden Manchester-bumpningen. Helt ærligt, så du kan da ikke få mere end 1,05 fra den. Har du sænket oddset fra 3,10 til 1, hvad siger du? 1,05. Arh, kom. Jamen, jeg sidder der med løbende analyse.
hvad fair? I kan da bare gå ned til en eller anden og spille udbyd og så. Ja, man kan jo ikke spille på det her andre steder jo. Nej. Og det kan man ikke. Og indtil da... Ja, det er meningen, det skal være en hyggelig kollega-ting. Det er ikke meningen, det skal være... Det er præcis det, det skal være meningen, ja. Hvorfor er det så, at du så gerne vil have så høje odds? Ja, fordi det skal ikke være en eller anden pengemaskine for dig. Vi andre skal også have lidt sjovt, ikke? Det er sgu da dig, der vil have høje odds. Så vil du have en pengemaskine. Jeg synes da bare, der skal være et fair vedmål her, hvis jeg siger... Jamen, et fair vedmål ud fra mine analyser er, at det giver 1,05. Vil du have den, eller vil du lade være? Du kan også bare prøve at lade være med at spille på, at der kommer en dykker op af vandet i kan. Ja, men så vil jeg gerne spille på, at det næste terrorangreb i London kommer til at foregå på en bro. Okay? 1,05 gange 91. Det er, hvad du kan få for det. På en bro? Helt ærligt. Der er jo ikke andet end broer. Hvad så, hvis Rasmus vælger en specifik bro? Ja. Så kan du få højere også. Ja. Hvad er der? Du kender jo ikke nogen broer. Ja, London Bridge, men den har jo været... Tower Bridge. Tower Bridge. Vil du have den? Jeg skal lige se, hvor de ligger. Jeg må lige have et kort over London. I to. Men hvis man nu har satset på London en gang, og der så er flere terrorangreb, får man så en gevinst flere gange? Hvad siger du? Eller kun en gang. Altså nu har jeg jo satset på alle andre lande, ikke? Og hvis det her... Ukraine, det kan godt naturligvis kun udbetales én gang, Sissel. Du har én kvittering og én sats. Så vil jeg gerne satse igen på alle andre lande. Fint. Det giver 1,75 nu. Ej. Ej hvad? Ej hvad, Sissel? Så synes jeg, du skal ringe til Danske Spil og spørge, om de vil oprette den her service. Kan du gå et andet sted hen med dine penge? Hvad er det for nogle bruger, der har været... Hvad er det for nogle broer, der har været terrorangreb på nu, indtil videre? London Bridge. It's falling down, falling down, falling down. Var det første ikke også på en bro? Det var i Manchester. Det første. Ham, der blev hakket ihjel. Nej, det var på åben gade. Jamen, så tager jeg Waterloo. Fint. Den kan du få 91 for. 1,05 gange 91. Ja? Jeg synes ikke, det er særlig sjovt, når det skal være sådan nogle lave odds. Jamen, så må du spille på noget mere spektakulært. Eller kombinere det med en dato. Ja, jeg er bange for de der datoer. Nej, det er skidesvært. Hvad var det, Arby havde sidst? Ja, det var jo den tredje. Det kan du ikke få igen. Nej, det er jeg godt klar over. Men hvad var det, han havde af specifikke kombinationsspil? Ja, det kan du kigge på en skvittering. Sissel, vi kører med nogle nyheder. Under ingen omstændigheder. I kan lige så godt glemme det. Nul, Kirsten. Nul? Ja, nul. Det tæller overhovedet den. Ikke. Altså, ved I slet ikke, hvad et asterisk er? Hvad? Ved I slet ikke, hvad et asterisk er? Kig på jeres artsseddel. Hvad står der på den? Der er et asterisk, hvor der står, skal være islamisk terror. Det tæller ikke, hvis det er en hvid mand, eller en hvid varevogn, eller hvad det er. Hvad snakker du om? Det er da også, det er jo muslimer, der er blevet ramt. Det er der overhovedet ikke det, det drejer sig om. Det er da det, det drejer sig om. Nej, det skal være islamisk terror, hvis det skal gå ind i terrorbettingssystemet. Det er en betingelse for at spille, og I kan godt droppe det. Hvorfor er der ingen, der kan forstå ganske almindelig tegnsætning? Et terrorangreb altså, må være et terrorangreb. Så skal man forklare semikolon, og så skal man forklare alt muligt andet, nu også et asterisk. Jamen altså, et terrorangreb må være et terrorangreb. Det er bare det, jeg siger. Jamen altså, et terrorangreb... Du kan da ikke lave din egen... Hvem siger overhovedet, det er et terrorangreb, der drejer sig om en mand, som kunne have været i gang med at tage et stort kørekort, og som har haft problemer med at føre en varevogn? Hvad har han kørt direkte fordi ind i en menneskemængde? Fordi han højst sandsynligt har lært at, at køre først i en gammel Ford T, hvor speederen fungerer omvendt, og så er en pedal, man skal trykke ned for at bremse og løfte for at køre afsted. Sådan kører man alle en Ford T, det ved en vær. Og hvis man så har været ude og køre på Seven Maiden Road, og så pludselig er skulle stoppe, så er det gamle slået i kraft, og så har han jørket speederen i bund. Simpelthen. Jeg synes ikke, du havde den undskyldning, da det gik galt i Nice med islamiske terrorister. Jamen, det gik galt i Nice. Der var der jo tale om en Bastille-dagsfejring, hvor vedkommende pløjede i en lastbil. Her er der en ganske almindelig hvid varevogn, som vi kender fra så mange steder. Ja, og hvad så fordi han kun rammer én person, så taler det ikke, eller hvad? Han har været på øvningsshow.
Så det tæller ikke for... Måske han skulle levere varer for første gang. Det er det, jeg mener, Sissel. Måske har han kørt for bare ind og Tesco og måske bare leverancer eller et eller andet, og været ude. Og desuden er ham den eneste, der er død, var måske død i forvejen. Ah, come on. Tror du, han var kommet for at redde ham, måske? Altså, han var jo død i forvejen, det er lige kommet frem. Vedkommende, der omkom og var død i forvejen. Altså, hvordan kan man være død i forvejen? Ja, der står nogle mennesker, han har været til fredagsbøn og giver førstehjælp i øvrigt til en ældre herre, der er faldet om. Og de har lige fundet ud af, at han var død, før bilen ramte. Så det tæller slet ikke. Det er fandme langt ude. Ah, ja, altså, så har han måske råbt, at han ville slå alle muslimer ihjel. Men hvem har ikke råbt det ud? Det er jo ganske almindelig road rage. Jamen altså, folk nej, så må kan det jo blive... netop, så må I det ved, jo netop til for et terrorangreb. I ved, hvordan de kører. De kan finde på at skifte retning, og de kan finde på at skifte bane uden at signalere. Hvem er det, der kan finde på at skifte retning? Muslimerne, han har kørt i et stærkt muslimsk område omkring Finsbury Park i London, hvor der er mange muslimske bilister, som kører helt vanvittigt, enten fordi de er iklædt en burka uden perifert syn, eller fordi de er fuldstændig ligeglade med omgivelserne og skifter vognbane til højre eller venstre, eller bare fræser op og ned ad vejen hele dagen lang. Og så har han måske fået, blevet træt af deres trafikale forseelser, og så har han sagt, nej, jo slår jeg alle muslimer ihjel. Og så i samme øjeblik er de gamle Ford T og ryggrads og reflekser trådt i kraft, og han er trådt på den forkerte pedal og kom til at køre ind i en person, som ligger og får første hjælp, og som var død i forvejen. Så du mener ikke, at det er The Smoking Gun, at han råber, at han vil slå alle muslimer ihjel? Det mener du simpelthen ikke? Men altså, hvor mange af os har ikke kommet til at sige det? Hvor mange er kommet til at sige... Hvad mener du? Jamen altså, hvor mange har ikke tænkt den tanke? Ja, det har jeg da aldrig nogensinde. Åh, hvad da kæft. Det har jeg da ikke. Hvad vil du sige, at du kan opholde dig på Blågårds Plads i mere end 5 minutter, uden at det falder dig ind? Uden at jeg får lyst til at slå folk ihjel? Nej, muslimer. Ja, ja, det tør jeg godt at våge at påstå. Det tror jeg ikke på. Men det er også fuldstændig ligegyldigt. For der er et asterisk, der står, at det skal være begået af islamisk terror. Ja, den står altså ikke på den det side. Der er et asterisk på dit spilleseddel. Du, hold nu kæft. Du skrev det ned i hånden på en lap papir. Det er helt... Det er simpelthen så typisk. Hvor meget er det, du har spillet for? Ja, jeg tror, det var 10 kroner på London. Til odds 1,05, så du står og debatterer det for 50, bøjet 50 øre. Nej, men det er jo princippet. Ja, det er nemlig lige præcis princippet, og derfor får du heller ikke en krone af mig. Sådan er det bare. Er det forstået begge to? Altså, hvad har du... Du har også spillet på London. Ja, men altså, jeg synes måske, det er lidt usmageligt, at vi skal tjene penge på, at en mand er kørt galt. Hvad? Det er jo det, der er sket. Ja. Usmageligt, jamen... Det er nemlig usmageligt. Altså, det, jamen, det har jeg jo sagt fra starten af, at det er usmageligt. Man har en ringe moral. Ja, jamen, hvis man vil drage økonomisk udbytte af en stakkelsmand, der måske har fået et ildebefindende. Vi ved jo ikke noget. Det siger Hans-Jørgen Bonnichsen også. Hvad kan vi egentlig tale vide om den her sag? Ja, vi kan da vide, det terrorisme. Altså på samme måde som alle mulige andre terrorangreb, der har været begået. Selv, det... Hvis det var terrorisme, så er det jo ikke islamisk terrorisme. Og selv hvis det var terrorisme... Nej, det er formentlig en jøde, hvis det er terrorisme, ikke? Hvad? Fordi de ikke er de muslimerne. Altså, det er jo derfor, de er i Israel. Og så tæller altså, det ikke... Hvis, man skulle, hvis vi havde jøderne med, som lavede terror, så ville det jo være nemt bare at spille på... Sisse, nu skal du ikke begynde på det igen. Ej, det vil jeg nok også sige. Det gider vi ikke at høre mere om, hvad der skulle være begået af krigsforbrydelser i Palæstina og Golanhøjderne, og hvad ved jeg. Det her, det er overhovedet ikke noget som helst med det at gøre. Det her, det har noget at gøre med, hvad der er terror og hvad der ikke er terror. Og i øvrigt, Rasmus, så er vi jo en stor del af medansvaret for al den islamiske terror, som bliver begået i Europa. Er det ikke sandt? Jo. Nå, godt. Så må det jo også være muslimernes egen skyld, det her. Hvad? Hvordan? Ja, hvis det er terror. Hvis det er terror. Så må det jo være fordi, at alle de her muslimer har gået og opfordret til det i så lang tid med deres radikalisering og sådan noget. Det er jo den højredrejede Europas egen skyld. Synes jeg, der, er så meget, der er så meget terror, ikke sådan, i Europa. Det er jo på grund af krigsdeltagelsen i Mellemøsten og Vestens og udplyndringer af det muslimske folk, ikke sådan? Jo, jo. Ja, men... og al den her højre nationalisering, der er i Europa, det er jo bare en modsvar til det, ikke? Altså, hvordan? Altså, det
Nej, jeg mener, alt den terror, der bliver begået i Europa, ikke, af muslimer, det er jo i virkeligheden vestens egen skyld, jo, ikke sådan? Jo, jo. Og hvordan kan du så vende den? Jamen altså, nu er det jo så noget, der bliver begået mod muslimerne. Det må så være dem, der har bedt om det, eller hvad? Nej.